Så jeg har altså købt det her kamera for 3 måneder siden. Og nu har jeg lidt en drøm om, at inden året er slut, så kan jeg leve af det her kamera. Siden jeg var lille, har jeg elsket film. Dengang lavede jeg mærkelige trailere til film, jeg havde fundet på i iMovie. Og da jeg blev lidt ældre, begyndte jeg at filme en masse med mine venner, mens vi stod på skateboard. Og i 8. klasse, der købte jeg faktisk mit første kamera. Men der gik ikke mange uger, før jeg solgte det igen. Bare for at bruge pengene på noget dyrt tøj. Og siden da har jeg faktisk slet ikke lavet noget kreativt. Så hvor starter man egentlig i dag, hvis man gerne vil lave noget kreativt? For mig startede det i Aarhus, lige efter jeg blev færdig med min finansøkonom. Jeg havde sagt op hos den revisor, jeg skulle have fortsat hos, og skulle derfor til at finde ud af, hvad jeg så skulle. Mens jeg kiggede på jobs, begyndte jeg at filme mine løbeture på min telefon. Jeg tog kurser i at redigere og begyndte at kigge på et kamera. Bare for at finde ud af, at det er rimelig dyrt. Den sidste tid havde jeg tænkt på, at jeg skulle bygge videre på min uddannelse, for ikke at have spildt de 2 år. Men nu vidste jeg også bare, at jeg ville gerne lave noget med film. Jeg vidste bare ikke helt, hvordan jeg skulle komme i gang. Jeg havde derfor 2 muligheder. Jeg kunne finde et job i Aarhus og lære at lave film ved siden af, eller også kunne jeg flytte hjem til mor og gå all in på at lære at lave film. Jeg flyttede hjem og satte mig selv et mål. Inden 2025 var slut, skulle jeg sende min første faktura for at filme. Udover det begyndte jeg også at arbejde deltid for mors reklamebureau. Det betød, at jeg skulle lære grafisk design og film på samme tid. Jeg købte mit kamera i slut oktober og sagde ja til alle muligheder, jeg fik for at filme gratis. Der var kommunevalg lige rundt om hjørnet, og jeg fik derfor lov til at filme med en masse politikere. Jeg lærte en masse, men jeg havde stadig ikke sendt min første faktura endnu. Der kom flere store opgaver ind i min mors virksomhed på samme tid, og derfor besluttede jeg mig for at hjælpe. Vi arbejdede fra morgen til aften i flere uger, og jeg havde derfor ikke så meget tid til at filme. Men jeg kom til gengæld ud for at møde nogle af min mors kunder. Det gjorde så, at jeg fik min første opgave, og jeg sendte min første faktura i december. Men det var dog ikke for at filme. Der var nu kun 2 uger til nye år, og selvom jeg har arbejdet så meget, så følte jeg mig stadig ikke tættere på mit mål. Men det var det hele værd, for nogle dage før jul blev min video set til et møde, og jeg blev hyret ind til at filme en julekoncert. Og det gjorde så, at jeg kunne sende min første faktura for at filme, inden året var slut. Efter alt det tog mig og min mor på en velfortjent ferie. Her planlagde vi og satte mål for det nye år. Vi blev enige om, at det nok var lidt for ambitiøst, at jeg både skulle lære grafisk design og film på samme tid. Så de timer, jeg har hos hende, skal nu også bruges mere på film. Og nu, hvor jeg havde nået mit mål for sidste år, så var det tid til at sætte et mål for dette år. Og det blev så starten på den her video om mit nye mål, at kunne leve af det her kamera inden året er slut. Det vil jeg så lave en serie om, hvor jeg vil vise, hvordan jeg prøver at tjene nok penge med det her kamera til at kunne bo ude igen. For selvom det er hyggeligt at bo hjemme med min mor igen, så er planen da at bo ude af det her. Og om det så bliver selvstændigt, eller om jeg bliver nødt til at finde et arbejde inden for film, det må tiden vise. Og så kom jeg lige i tanke om, jeg har faktisk slet ikke fortalt, hvilke kameraer jeg endte med at købe. Men det vil jeg vise i næste video, hvor jeg også vil gennemgå det udstyr, jeg har købt indtil videre. Og så har jeg købt en rigtig spændende ting, som skal blive starten på, at jeg vil prøve boligfotografering. Og det vil jeg også vise i næste video, hvordan jeg ligesom vil starte det op. Og hvis der er nogen, der ser med, som allerede lever af kamera på nogle måder, så vil jeg være meget taknemmelig for nogle råd. Og ellers, så håber jeg bare, at I har lyst til at følge med i det her.